Hvad er en jul uden mandegave? Maria, min lille datter, har lovet at trække et lille nummer, hvis jeg skal finde nummer for, det står her. Det er en lidt speciel mandegave, som ikke kan byttes. Men I kan forære den væk til nogen kender. Det er nogle prikkede strømper fra det køje. Men de kan altså ikke byttes. Det må I finde af. Alt andet i udløjer i aften kan selvfølgelig byttes bare i dag, men meget gerne i morgen og de efterfølgende dage. Men vi trækker et nummer, og det går ud på, det er alle, der har endeciffret. Endeciffret 7. Endeciffret 7. De har vundet på det koldstrømper, som er mildest talt rejselsfulde, men I må forære dem det. Vi starter med, og jeg rækker lige hånden op. Tag den i rækkefølge. Jeg håber med, den smager godt. Nej, jeg er ikke så mange syge hernede, det ved jeg ikke.